gerne vise, hvordan man laver en Poppins carry, altså en Poppins bang med en strækvikle. Det her, det er en Ergo Baby 4D strækvikle. Den minder rigtig meget om Chipot Mon Bébé originalviklen. Det er en strækvikle, hvor kanterne er bukket rundt. Så har den stræk på den lange led og på den korte led. Testdukken i dag, det er den her, der gerne skulle symbolisere en nyfødt i størrelse. Vi starter med midtermærket på Ergo Baby strækviklen. Der er et meget stort midtermærke. På nogle strækvikler sidder der bare et lille mærke på den ene side. Midten af viklen skal ligge på ryggen. Den ene hale tager jeg under armen, og den anden hale tager jeg over modsatte arm. Så viklen ligger skråt hen over min ryg. Den hale, jeg har over skulderen, strammer jeg lidt til og holder mellem benene, så jeg har en god spænding på den. Den anden hale breder jeg ud hen over brystet. Cirka samme bredde, som mit barns overkrop er lang. Den tager jeg ind under den strop, jeg har her. Og hæver hele halen igennem. Sådan. Breder jeg den ud, så den passer med højden på mit barn. Den skal sidde til, men man skal ikke udnytte strækket endnu. Altså, den skal sidde som en tæt t-shirt, cirka ligesom min stropbluse. Tager barnets overkropslængde. Og så tager jeg den her hale, som jeg har ført under her, og folder henover. Så jeg nu har to lag her. Jeg har det inderste lag, og så har jeg det ekstra lag, som jeg lige har ført henover. Den her hale, den fører jeg om på ryggen. Sørg for, at den er bredt godt ud stadigvæk. Sådan. Og den binder jeg sammen med den hale, jeg havde mellem benene før. Så jeg får en knude på min hofte. Og jeg binder to knuder. Jeg får en dobbelt knude. Der. Så har jeg altså lige nu midtermærket på ryggen. Jeg har en hale, der går hen over min skulder, og ind imellem de to stykker her, og holder dem på plads den vej. Og så har jeg to lag her. Det inderste lag, og det yderste lag. Så tager jeg min baby, og lægger baby op på skulderen. Sådan. Så tager jeg hånden gennem begge lag her, på maven. Hele vejen op igennem begge lag. Tag fat i babys fødder. Og før dem igennem. Her. Så lægger jeg baby ind til mig. Og lader baby finde sin naturlige position. Det er lidt forskelligt, hvor spredte knæ baby jeg gerne vil have. En nyfødt skal ikke have særlig spredte knæ her, der sidder knæene her og her. Og jeg sørger for, at numsen hænger ned. Knæene er oppe
i forhold til numsen, og ryggen den er rund. Hele tiden støtter jeg babys hoved. Man kan også, hvis man gerne vil have ekstra støtte, holde hovedet under hagen, så har man hænderne lidt mere fri til at arbejde med baby. Jeg holder hovedet med min hage og har en hånd på ryggen af baby. Så tager jeg det inderste lag her. Jeg har det yderste lag og det inderste lag. Det inderste lag er nemt at finde her under armen, fordi det er det, der er skråt op. Det lag hiver jeg op over ryggen på baby. Sørg for at få godt med stof op til nakken. Sådan. Og hvis den føles løs allerede her, så hiver jeg det løse over mod stroppen. Hiver det løse bag om stroppen og om til det forreste stykke, fordi det er det forreste stykke, jeg kan stramme. Så tager jeg nummer 2 lag op over baby. Og hvis der er noget løst, så fører jeg det op her og ned til knuden. Sådan. Mens jeg støtter babys hoved, så sørger jeg for, at armene er placeret godt og trygt op ved babys ansigt. Op foran babys ansigt. Jeg har drejet hovedet, så baby har munden fri af min krop. Jeg hæver viklen op, så den støtter til øreflipperne. Så tjekker jeg, at baby sidder rigtigt på knæene. Nogle gange så får man hævet numsen lidt med op. Så kan man tage fat inden omkring numsen på barnet. Og så lige vippe bækkenet en smule indad. For at få sædet lidt dybere, hvis man sædet skal ligesom gå ind imellem en selv og baby. Så man kan tage fat i den nederste kant. Læne sig lidt frem og lige skubbe den op med hånden. Sådan. Når man har gjort det, så tjekker man lige igen. Sidder benene, som de skal. I en passende bredde. Det gør de. Sådan. Og hvis man har et ben, der, eller en baby, der strækker sig lidt ind imellem, og godt kan lide at sparke frem med fødderne, så kan det være en rigtig god idé, hvis man tager her halerne fra knuden, så tager den ene hale, og tager over knæene. Eller over benene på baby. Sådan. Den anden hale fører jeg bagom. Og så vikler jeg den rundt, tæt ind til kroppen, ned til der, hvor det giver mening at binde halerne. Hvis man har et meget lille barn, der ikke strækker ben endnu, så behøver man ikke den her pølse her, så kan man bare have den liggende hernede. Hvis man gerne vil have den ekstra sikkerhed, så kan man lige sætte en ekstra pølse her under knæene. Den sikrer lidt bedre mod, at baby kan strække benene.